Boah, der Rapper ist Helena. Ich werde ein neuer Rapper. Ein Körper. Boah, der Rapper ist Lara. Okay, Rapper. Fremden. Nicht wahr? Ich mag Post auf Papier. Bei dem Geschenk. Was war? Am Mann für Rewe. Boah, ich bin mehr der Rapport. Ich bin der Rapport, wenn ich da gehe in der Tschüssen. Ich bin der Nuke der Rapport. Boah, der Rapport, ich gehe in der Rapport in der Tschüssen. Vierten Nuke der Rapport. Boah, Tschüssen, Tschüssen, mit. Boah, Banditen, mit. Wanga. Bitte tauch sein zum Fehlrapport in die. Kann man mich hier denn nicht? Damit der Kimo, der danach kann er nicht los. Auch sein Tara Rotui. Pikonra, Tugara Taka, Tamaria Taka, du warst der Nara Rotui, Pikonra Rotui. Nare oder andere. Hvordan er det? Fordi vi ser jo ret sjældent et hold fra Tassila, som deltager til sådan nogle arrangementer i Vestgrønland, fordi transportomkostningerne er så høje. Hvad betyder det for dem at være med til det her GM? Det betyder rigtig meget for de piger her. Det betyder rigtig meget for deres familie og for mange mennesker, der siger. Jeg ved, de har fulgt os. Det får vi besked om. Og masse støtte hjemme fra Darsilak, så det er rigtig dejligt. Og pigerne, de har jo den her naturlige glæde, spontan glæde ved at spille fodbold. Så det er jo også spørgsmålet om at få nogle trænere til i Darsilak og få det organiseret, og få sat nogle strukturer på det, og få nogle tider i halen. Og papirerne, de har viljen, og de har talentet. Og netop talentet, det kunne vi jo se tydeligt på flere af pigerne, i hvert fald mange af pigerne, ja. Faktisk. Hvad er din vurdering af talentmassen i Darsilak? Der er i hver årgang, både for drenge og piger, er der nogen, der er rigtig gode. Men igen, altså, der mangler trænere. Der mangler trænerkapacitet i Darsilak. Så mange af dem kommer jo ikke videre af den grund, og sikkert også af flere andre årsager, men det er generelt en stor glæde. De unge mennesker, der siger, at de elsker at bevæge sig, og de er super gode til at løbe, hoppe og springe, og har helt naturligt forhold til det, og elsker at dyrke sport. Og han siger med rapport,
난 지양께 저리 놓고 갖고 와. 이심만 봐 찾다 아 찾다 때와. 원래 이 메르 갖고 와 나케 갖고 와 오토. 이심만 봐 찾다 때와. 저버터고 저만 놈이 놓쳤다니 칼레바. 무게 맨나 하. 아니라. 주로 무슨 아차에 가는지. 무슨 아도 답보는 나가나 답나 답 이식이나 게 답고. 왕아시니 메르 갑부아 나카르 갑부아 산이 모이나 트니 누케 갑부아. 왕라이나 메르 갑부아 아마탄 나카르 갑부아. 트니 누케 갑부아. 지금 바로 찾더라고요. 2021. 왕나리와. 게임이 나포 감마탄 나포 게임이 나가 아라 가링이 가요 라포 이라신 감마탄 아리와티라 저도 같이 답고 기시야 아현 아토런 또 가요 라포 기시야 아키 답고 Kalau macam tu, mungkin nak beli ni kau ni kau ni yang cakap ini yang tu nak kalau macam tu, beli ni kat sini. Tapi tu kau orang peninga trainer tanya cakap, dah anak tu ni cini ada kata pahari mu. Tapi tu tu, nari yang tidak meminta cuan nari yang tidak nak curi cakap nombor. Tapi apa cakap aku ada kata pah. Kalau macam tu. Tak nak itu macam macam nak kan adu tiba tu sih ram. Tapi tak okay ni kita ni adu cikgu ayok anak tu mi. Ingat tu mi orang beri aku ni bercakap. Tak macam nak kain cikgu ayok tu. Apa ni cakap sih nak apa cakap ni kita macam beri ni mah. Kan du fortælle lidt om jeres træning op til GM? Hvordan har den været? Jamen så frem til jul har den været god. Der har vi trænet to gange om ugen, hvor vi kører noget fysik og noget teknisk træning. Og så spiller vi en masse træningskampe. Der møder nogle U18-piger op, blandt andet nogle af dem, der har været guld sidste år, der møder op. Og så der er en del U18-piger, der også træner med. Så vi er de her 14, 16, 18 spillere til træning. Så spiller vi en masse kamp mod hinanden. Den sidste time af træningen, vi træner 2 timer to gange om ugen. Efter jul tager vi noget fitness med om lørdagen. Og træningen generelt har kørt godt, og det kan man se, at pigerne var klar på det her. Fysisk var vi klar på det. Thank you.
Jeg siger, at jeg er rapport, inden jeg tager sådan noget, jeg kan rapport. Det siger, at jeg er noget på. Og dog det er med rapport, inden jeg tager sådan noget, jeg kan rapport. 13 er nok af rapport. Og hvor tager du det? Og 2010 er med. Et rart står det på. 23, 22, 22 med. 2022. Nu er vi endnu så godt hjælpe. Jeg er ingen. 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 Der var der tog jeg sådan et tagarot til grønner det med. Der var det jo når ikke at det er grønner ram, men det går rarot til at du nyt til at kunne. Kender jeg har det at det du nyt til at det var med mig den hende vi har til at kan ikke at der er nogle trætte når det går rarot til at tage det tager. Gør min nok på en lille. Jeg må den din. Kort 33, 69 og 10 her, der går. Der er tur op, hvis I optager en gang. Hvis I er der på, det er den, jeg kunne sætte på. Jamen, når vi er ret til nu, det er sige dem ikke. Nu er der op, det er godt at tage lidt. Og så er der en ind i tidsen, og så er klubben godt tid. Nu er vi ret til at när det inte är nu, då måste att jag inte att sätta på. Hon är några med, du ser att han tänker att du och jag bara kan att jag att sätta kameran nu och jag tror inte. Kanske när det inte är så mycket att du inte ser mig så nu några på med en gång du kommer upp på. Tjäm, kunde som jag ni, tjäm två tre som jag min gång ni, gå med min gång ni, det ser min gång ni. Jag satt om med det där med dig inte. Tonne sin i där den går upp. Är i så tomme du sa med tortunga att det sakrat. Hur har ni planlagt den här tur till Nuuk? Alltså det sker i samarbete med vår bestyrelse som yder ett kämpe stort arbete för att arrangera ture för de unga människor för old boys och för drängarna för herrarna och damerna och vad nu. Min lilla bestyrelse som laver ett kämpe stort arbete. Lokala erhvervsdrivande som små erhvervsdrivande giver 5.000, giver 3.000 støtte fra kommunen. Der er mange omkring der, og uden dem kunne vi ikke gøre det her. Fedt, at samfundet står sammen, eller der Silak står sammen om at få sendt de unge mennesker afsted og få dem givet nogle gode oplevelser. Så det er virkelig det er et godt samarbejde, vi har der. Ja, stökt i sån här stöp på sig din upp. I så att sitta då. Se det när nu bara där till Amen. Ik ga nog op, hè. Is dat twee apart houden? Mensen, janken. Mensen, janken. Laarop. Met die minuut. Misschien is er nog een nap. Laaromut. Mensen. Moderaar op momen. Jadi aku tu dah sok momen itu, bingung mak. Jadi nak apa? Jadi lu sok cepat apa? Betul, nang dia susu dia nom topat tapi nom cepat apa? Mora apa mora ni rak tengok.
Am na gysog i'n sy'n môr o'r allu ar y gerobl. Ys i na eithi osach ar y ba. Dawr wedi i ni wydro, môr o'r allu sa'n tyllt o'r yna. Sirena! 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 Kosa, kasih asin ada emang ngepuk. Asal cium soal melu ini aku pergi cium mingguan asal. Tersem ulam masam lah, asal cium masih molok pau masam. Ayuh lagi dengan ya put. Atas ini lagi put biji otak sebulu. Sunan lelak nama suci apa sih garis? Ukua, aci kami teknikin nombi. Asalnya sakit tau yo yo subur. Tamu kita kasi tam asalnya sakit cina nuen nakat. Kalau sunan tak kuat. Si unisem tak kisah unisya. Ini malah suin nak kisah apa? Pikau kat aci apa tuak kuat? Tuh, nama ni kau dekau tuak kuat mister ngom ni cah ni ni dia dekau tuat ceriwa. Nereu de rau tsopwa pikon de rau tsani nereu an kapewa unami neringira nu tasi ramme patewa ini tarapo kada tamain nom nei wat tunu meu kada marinari pa marinna jira ga ni ino se ni pa tarpo ko anartimi ko anartimi am kila miu il tatsu rau tsua tarpo tamatakayo Ni petak buat si aci arti tu ni kuen kuen tu. Pero kusing, mga nakuyan nyo ito, manganit. Kasi na, makikina. Makikina, mga nyo sakit ako iso. Amaro may suksi of manchan. Yung konsim eh. Tama, mga nyo ito ako iso. Kasi na, sumot. Mga nyo apok. Ingat sila ni lupak cip, tak kata misa ni ngan di sana milik, besok cip pak. Konsep tak kita sebab si aku tahu lah nak ke sini tu nak ke orang mana. Cepu ngau cuy pak, ingat sila. Sekap juga. Thank you.
Du er træner for U15, futsalspillerne fra Tasiilaq, pigerne. Ja. Og I har lige vundet Grønlandsmesterskaberne i futsal i den årgang der. Hvad er det for en følelse, du står med her? Jamen, det er sgu rørende. Det er dejligt at se pigerne stå og stortude og holde om hinanden og være glade for det her. Vi har trænet siden september. Og snakket om det her og håbet på at komme afsted og drømt om det og drømt om at stå her ved en guld. Så det er super fedt, det her. Hvordan vil du vurdere den her sejr i aften? Hvad var det, der afgjorde den? Young Guns, det var et fysisk stærkt hold, der gik højt op banen og lagde pres på os fra starten af. Vi snakkede meget om, at når de kom der, så skulle vi kunne spille bolden uden det første pres, og så komme afsted og skabe en overtal længere over banen. Og det lykkedes med rigtig godt perioder. Jeg synes, vi er bedre boldspillere, bedre omgang end bolden, de var. Og så er det vigtigt at score det første mål. Da vi scorer det første mål, der taber de pusten lidt, og deres pres sidder ikke helt så godt længere. Og vi får lidt mere plads at spille på. Hvordan er situationen med pigernes altså fysik? Er de trætte, eller har de fået skader? Ja, men det har været en lang uge det her. Vi har været på hver dag, og vi har rejst, ikke også? Så pigerne er trætte nu, det er slet ingen tvivl om. Og vi er jo ikke færdige med dagen nu. Vi skal jo hjem og have danset lidt nu. Vi skal op klokken 5 i morgen, tror jeg, og flyve. Men ja, det er jo lige meget. Nu skal vi hygge os og have det godt og holde fest, og så tager vi den derfra. Der var med det snelle unge lopp, og det er jo ikke op på. Nu er det nu under med sagt, at andet der er nyt. Så vi sagde, at på slet det tit. Må der sunge, at du må så til mig, at jeg lave mig. Ukko med rette samme så du har rette mig så godt. Hold lige af løbet, der kunne sætte så kan du lige noget kasser til at sætte på bisinne af sig et kasser til. Det er under KM, i simpelthen der var jeg røg røg så og andre nu. Under Mersvandet er der virkelig det. Sivende semi, der går en træt til dagbunger og giver det lille mand, der så brænder en lille mand. Det sivende sæt og går, sivende sæt er der virkelig mand ikke i simpelthen, der giver ikke nemme noget længere. Der er mamme, klubbet, vi går i sæson og satte op. Det er meget på sivende semi, andet sivende sarapot, som I sagt, du er nærmest. Det er klubbet af mig, berapot, til en tænk.